Ja, hej Susanne, det er Bøje over for nummer 16. Du kender mig ikke, Susanne. Nej, du Susanne, jeg tænkte bare på, at du har lyst til at drikke en kop kaffe. Ja, det var bare det. Hej Susanne, og det var Bøje over for nummer 16, der ringede. Hej igen, Susanne, det er Bøje over for nummer 16. Nej, du, jeg fik bare den idé, at vi måske kunne spise lidt mad i stedet for det der kaffe. Og måske få en drink i stedet. Vi kunne måske gå på druk sammen oven i købet med. Ja, det var Bøje, og det var en forespørgsel om druktur. Ja, hej igen, Susanne, det er Bøje igen. Nej, du, Susanne, jeg tænkte bare på, når vi nu alligevel skulle på druk sammen, så kunne vi måske også snæve lidt på et tidspunkt her. Rave lidt og sådan, og du kunne selvfølgelig også bare komme hjem til mig. Og måske kunne vi lave et eller andet kinky, noget liderligt rollespil, kostymer, redskaber. Nej, men slå på tråden, du får tid, Susanne. Og have en god dag, du. Det var Bøje over for nummer 16.